hvorfor vil P1 på web, og hvorfor er du på det her kursus i brug af lommekamera? Jamen, P1 vil først og fremmest på web, fordi at man kan sige, det er vi allerede har været længe. Folk vil gerne kunne genfinde os, og folk vil sådan set også gerne kunne få mere end det, de bare får i radioen. Så vi plejer at sige, at vi gerne vil tilbyde folk, at de kan se, hvad de hører i radioen. Ja. Og hvad betyder det så, at jeres journalister er udstyret med kamera? Det der er tanken? Det betyder både, at man i stedet for at skal høre 45 minutters radioprogram, måske kan få essensen af historien i en artikelform, og meget gerne supplerede billeder, og meget gerne supplerede levende billeder. Så det er derfor, jeg er her. Ja. Er det noget, der er interesse for? Er det noget, I har undersøgt? Det er der meget stor interesse for. Altså, jo bedre artikler vi laver, des flere billeder vi lægger på, des større interesse er der, og flere besøg får. Ja. Og alle erfaringer viser, at levende billeder er bestemt også meget interessant på nettet. Det er dog stikbilleder, som virker til at være klart bedst i øjeblikket. Ja. Okay, har I brugt det i dag? Altså, vi har ikke eksperimenteret synderligt meget med levende billeder endnu, men det er så også derfor, jeg er her.